Ja, Martin. Jeg lærer. Jeg læser bedre. Jeg læser bedre, når det er lidt mere lysere. Vil du ikke være venlig at tænde? Jo, selvfølgelig vil jeg det. Nu læser jeg godt. Det var godt, min dreng. Jeg lærer. Ja, Rasmus. Jeg læser bedre, hvis jeg får noget drik. Vil du ikke være sød og give mig en cola? Jo, nu skal jeg være der. Hvor er det? Er det en cola til Rasmus? Nu læser jeg godt. Det var godt. Hallo. Ja, Martin. Du skal høre en historie. Jeg læser bedre, for der er høj temperatur i lokalet. Ja, må jeg få lov at tænde for lidt mere for varmen? Selvfølgelig må du det. Tak lige. Levende organismer har en række træk, som gør dem forskellige fra ikke læse. Rasmus. Jamen, herr lærer, læser bedre, når jeg læser højt. Det er i orden, så.